Det bedste ved at gå på den her skole, det er nok fællesskabet. Man føler sig virkelig fri. Man kan gøre meget, som man kan lide, alt muligt. Så du får fjerne alt mudderen. Det bedste ved den her STU, det er klart fællesskabet og venskaberne og det sociale. Lukas, alle dine 8'er. Fisk. Lauke alle dine 9'er. Bro, jeg har lige taget den. Stik. En helt almindelig hverdag foregår. Du møder jo klokken 8, og så snakker man lidt, og så bagefter så går man ud til sin fag, man har. Vi har kunst og kræer og dyr og landbrug, kørekort, IT, musik, fitness, køkken, ridning, praktik, erhvervslinje og de faglige fag. Det er godt at gå her på grund af, at man kan vælge, hvad for nogle fag man gerne vil have, og hvordan man sådan sætter det i sit eget schema. Du har lidt mere kontrol over din hverdag i forhold til folkeskole og sådan noget. Det tager meget roligt dit tempo. Ikke noget stress. Okay, så vil du tage det yderste bræt af, eller hvad? Prøv at tage det lidt opad. Den gruppe, der går her på STU'en, de er unikke, og alle har deres egne vanskeligheder. Noget, som jeg siger om eleverne der her, de er meget søde, og de lytter meget til det, og de er bare alt venlige. Altså alle er jo på lige fod med alle. Folk bliver taget godt imod med åben arm. Der er intet der overhovedet. Årsagen til at valgte den her skole, det var fordi, at de var åbne over for diagnoser. For eksempel, jeg er autist og har OCD og alt muligt andet op i knolden. Så jeg kom her i hvert fald, fordi de var åbne over for diagnoser, og de kunne hjælpe mig og støtte mig. Det er en af de gode ting af at gå her, da lærerne hjælper en med de forskellige ting, man har svært ved. Der lige pludselig bliver indsat en togbus eller sådan nogle ting. Altså, det er jo det, der kan ske. Jeg tror ikke, det sker, men altså, det skal vi jo også være forberedt på. Vi kan stå inden for stationen, at den lige pludselig siger, at toget er aflyst, eller der er en... Her på STU'en, så kommer vi i praktik, og det er for at forberede os på arbejdsmarkedet. Vi kan allerede sige nu, at vi har de her shotglas. Det er op til vores nytårsting heroppe. Shotglas, siger du den? Shotglas, ja. Hvad er det, vi skal finde i morgen også til? Alle de der shots, der skal vi faktisk have heroppe. Praktik kan være flere forskellige ting, sådan hvis man har svært ved at gøre en bestemt ting. Det kan være at være ude i en butik, det kan være at tage bussen, forskellige ting. Så kan lærerne hjælpe en med de forskellige ting, man har svært ved. Jeg var i praktik i mandag, onsdag, torsdag og fredag i Tømmerup Brugs. Jeg synes, det er super hyggeligt. Nye kollegaer, super søde kollegaer, man møder mange nye mennesker. Vi skal derop på. Okay. Så du går bare i gang sammen med mig. Jeg vil sige til den person, som overvejer at starte heroppe, at de skal gøre det, fordi man har det pissehammerende hyggeligt heroppe, har det sjovt, får nogle nye fællesskaber, og lærer at pissehammerende søde. Den er lidt skæv, så når folk får sproget svært, så skal vi lige nok, når vi tager den ud, bygge den lidt op. Men det er det, man gør, så den sådan er lige, ikke? Det er hyggeligt at være, fordi man har søde lærere, sjove, underlige. Ja, de kan tage pis på en. Altså, det er rimelig fedt, når man går op på STU'en, at man kan få en del venner, man også kan snakke med i fritiden. Hvis man har mod på at tage initiativ til at snakke med dem og få aftalt nogle tider, hvor man kan mødes, så er det rimelig fedt at kunne lave noget, så man ikke bare går derhjemme og keder sig. Spring ud i det. Go for it. Jeg er sikker på, at det bliver fantastiske 3 år, og du får venner, som du ikke engang troede, du ville komme til at have. Venner for life.